Ja, vi har om sociologen Jürgen Habermas, og med udgangspunkt i hans teori, så er individet altså ikke kulturelt frisat. Vi lever på to sideløbende måder, henholdsvis i livsverdenen og i systemet. Og i livsverdenen, der er det, der er de sociale, fritidsmæssige relationer og sammenhæng, hvor vi danner forståelse for hinanden. Det er følelsesmæssigt og sådan fritidsmæssigt. Og i systemet, der er det omvendt mere fornuft og effektivitet, der spiller den store rolle. Det er kolde og upersonlige sammenhæng i samfundet, hvor vi lever individuelt for at fremme os selv. Og det Habermas så er overbevist om, det er, at der er sket en kolonisering af livsverdenen. Det vil sige, at systemet det har overtaget vigtige aktiviteter, som livsverdenen før stod for. Et godt eksempel på det vil være for eksempel inden for institutionslivet, hvor i forhold til for eksempel børnepasning, så er det blevet overtaget af systemet, hvor det før var i livsverdenen, at det fandt sted. Det vil sige, at hvis man vil argumentere for, at individet rent faktisk er kulturelt frisat, så må man sige, at staten og markedet den spiller en for stor rolle, end hvad den rent faktisk skulle. Og så går vi hen til magtfri kommunikation. For at undgå kolonisering af vores livsverden har Habermas opstillet 6 punkter til at kunne føre en magtfri samtale. 1. At man taler forståeligt. 2. At man respekterer samtalepartneren som et selvbestemmende menneske, der har ret til at ytre sig. 3. At man er villig til at udjævne eventuelle magtforskelle mellem samtalepartnerne. 4. At alt hvad man siger har den anden ret til at sige imod med argumenter. 5. At man er villig til at lytte til den andens argumenter og til at lade sig overbevise af dem. 6. At man er villig til at leve sig ind i den andens synspunkter. Ifølge Habermas kan man via disse punkter bidrage til at skabe det gode samfund, som han mener bygger på det gode argumentets trangfrie magt. Da selve idealet magtfri kommunikation er noget et hvert demokratisk samfund bør stræbe efter. På makroplanet, hvor politiske debatter bliver afholdt i offentlighed, mener Habermas, at den magtfrie kommunikation bør overholdes. Under offentlige debatter ses det, at diverse eksperter og embedsmænd blander sig, og via strategiske virkemidler får de presset deres synspunkter ind, som er med til at skabe den magtfrie kommunikation. Og så på mikroplanet bruges kommunikation til at finde ud af, hvem vi er, hvad vi vil, hvilke værdier vi har osv. Her kræves der et levende og pluralistisk samfund, der sikrer autonomien og ligeværdigheden mellem forskellige livsformer. Dette gør muligheden større med henblik på det offentlige, som f.eks. medierne.